starte videoen? Nej, det vil jeg ikke kan se det, den er startet. Okay. Sorry. Det er min nye telefon, jeg skal lige lære den at kende. Den her med Sofia op i det der lejerum. Det elsker de, det lejerum deroppe. Og så er der sådan et eller andet med, at de skal ikke snore i hætten, og de må ikke spise is derinde, og de må ikke sko på. Så er der sådan en lille café her. Jamen, det er så lækkert herinde. Vi har aldrig været så lækkert et sted. Hov, Sofia, kommer du der? Jeg tror du er inde i lejerummet. Sofia, skal jeg lige tage et billede af dig? Ej, det gør jeg lige om lidt, for nu optager jeg lige. Ej, hvad? Du skal altså tage det med. Og så den store lampe derop. Hold op. Jeg vil gerne tage et billede. Det er også sødt, Sofia. Det gør jeg lige om 2 sekunder. Vi skal også se parken. Vi har slet ikke været i parken endnu. Og alt det der forlystelsesparken. Og en rysjebane. Ikke? Og så er der swimmingpool, tror jeg, spabad hernede. Der skal vi også ned og bade. Ah, men det er så lækkert her. Jeg tror aldrig, vi har været så skønt et sted. Og vi er ikke engang ude for løselsesparken nu. Det er jo helt fantastisk. Og sværet er perfekt. Så kommer man ud til, ligesom i Disney World, tror jeg, sådan en helt eventyr. Og de sejler i både, og... Ej, hvor fantastisk. Det er det altså. Ej, jeg kan slet ikke vente. Jeg kan slet ikke vente, til vi skal ud i eventyrparken. Amalia, Sofia! Jeg kan slet ikke vente, Thomas, til vi skal ud i den eventyrpark eller forlystelsespark. Det ser fantastisk ud. Der er allerede nogen, du er ude at sejle. Du er ligesom børn. Ja, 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 jeg bliver som barn igen. Sofie, Amalia, Sofie, er der allerede nogen, der er i gang med forlystelsesparken? Kom, Sofia! Tag imod, det er også dejligt, at der ikke er så mange her, ikke?